Det er et af hverdagens store dramaer, som desværre alt for ofte var aktuelt på Skagen i slutningen af forrige århundrede. Der er et skib i havsnød, vi kan se det ude i det fjerne, og alle mand er hus nu i Skagen, fordi de stakkels mennesker ude på vandet skal reddes. Det er jo altså et voldsomt drama om liv og død, og alligevel så er det ret neddæmpet. Der er sådan en stilhed over motivet, trods stormen. Michael Ancher har skildret fiskerne, der er på vej ud af redningsbåden, med stolthed og værdighed. De ranke har oprejst pande, og de går til opgaven uden nogen tøven. Det vi ser her, det er altså, det handler om liv og død, men det er døden skildret i en hverdagsmæssig sammenhæng. Hvad fiskerne har haft af tanker om religion i forbindelse med døden, det kommer ikke billedet ved. Så på den måde adskiller Michael Anchers billede sig temmelig meget fra Jakob Skovgaards billede af Kristus i underverdenen.